Kasper, det bliver til en felterplads i dag. Det er ikke lige det, vi plejer at se fra guldfjeren. Hvad skete der nu? Nej, det er det bestemt ikke, og vi vil også meget gerne have gjort det bedre. Hvis vi har rodet ligesom i går, så vil vi også være helt med fremme. Vi svinger alt for meget i vores præstationer. Altså, det her, de sidste stykke tid har vi roet godt nogle gange, og så dårligt, rigtig dårligt nogle gange. Og desværre så er en af de dage, vi får her i dag, det er, hvor vi ror pisse ringe, for at sige det mildt. Altså, ja, men det er sgu ikke bare én ting. Det er mange ting, der ligesom bare falder fra hinanden i dag. Det er så frustrerende. Hvorfor virker det ikke for jer? Altså her til EM, der har det ikke rigtig fungeret helt optimalt for jer. Hvorfor virker det ikke nu? Altså, jeg vil sige, indledende, det gik også dårligt. Det gik lidt ligesom i dag. I går der rodede faktisk noget af det hen i den måde, der rammer, vi skal. Vi rodede godt. Og vi var også med fremme, og vi vandt, og vi havde den hurtigste tid. Men så i dag, så smider vi det bare. Vi svinger alt for meget. Altså, vi kan ikke vinde VM eller EM, hvis vi svinger så meget. Og det er det, vi skal have på plads. Og det er flere ting, vi skal arbejde. Og hvad er vejen frem mod mere stabilitet i jeres præstationer så? Ja, altså, vi skal have flere kilometer fra sammen selvfølgelig. Og så skal vi blive bedre til altså, at holde fast i de ting, når vi rammer den. Altså, i går der havde vi rigtig mange tag, men der var gode. Og når vi fanger dem, så skal vi kunne mærke kroppen, og hvordan det føles. Og så virkelig holde fast i det. Vi smider det helt på gulvet i dag. Altså, det er ligesom om, vi har nogle gode tag, og så mister vi den, og så er vi alt for langt om at finde det igen.